Nadia Skov Lauritsen, hvis det bliver et ja ved folkeafstemningen den 3. december, er det så en glidebane mod endnu mere union? Ja, vi får i hvert fald mulighed for at deltage i en del af samarbejdet, som vi ikke er med i på nuværende tidspunkt. Og hvis det bliver et nej, vil der så være mulighed for skeptikerne at trække os længere ud af samarbejdet? Vi har i hvert fald en risiko for at ryge ud af Europol, at vi ikke kan opnå en parallelaftale, så ja. Du siger, at vi har en risiko for at ryge ud. Er den nærliggende eller er den fjern? Den er meget nærliggende. Det er meget, at vi kommer til at ryge ud af Europol, så kan vi muligvis opnå en parallelaftale. Muligvis? Muligvis. Hvis du kigger på ja-siden og nej-siden i debatten op til den 3. december, hvem overdriver mest? Eller hvor overdriver den ene side meget, og hvor overdriver den anden side meget? Jeg tror, at ja-siden ligger for meget vægt på, at det hele handler om Europol. Det handler også om mange andre ting. Det handler om, om vi skal omdanne retsforbeholdet til en tilvalgsordning. Det er det, vi stemmer om. Så en Europol er en del af det. Jeg tror, at nej-siden overdriver, når de siger, at de kan garantere, at vi forbliver en del af Europol. For det kan de ikke. Overdrives der også, når man siger, vi har ikke tillid til, vi har mistillid til? Det er jo et spørgsmål til vælgerne, om de stoler på de politikere, de vælger. Det er jo også et spørgsmål, om vi skal have direkte demokrati i den form, vi har. Eller om vi skal have repræsentativt demokrati. Eller folkeafstemning på folkeafstemning på folkeafstemning. Lige præcis.